Jeg er ved at stjæle en butik. Jeg er ved at join den her butik for Hvor penge. fuck er Sondergaard? Hvor fuck er Sondergaard? Forhåbentlig død. Hej, mit navn er TF, lukker du mig ind? Hej, mit navn er TF, de må Han er så dårlig. Hej, Stålsøm. Stålmunderen. Stålsøm. Kom ind! Ja, jeg har ikke fået nogen invite, elskede. Jeg har lige inviteret dig for tredje gang. Okay, jeg prøver lige at join en ny session så. Du skal lige... Find new session. Du skal simpelthen lige... Dread Gang 69, det er varmt. Det er varmt. Det er fucking varmt. Det er fucking varmt, bro. Slagstem. Din mor er grim. Der er en gipsvæg mellem os, Anton, og jeg tror godt, jeg kan slå igennem den. Han er hård, ham der. Shiver me timbers. Tor. Forhud. Hej, Mit navn er Forhud, lukker du mig ind. Har du fået flyet, Plankton? Jeg er derhenne lige om et sekund. Order the box! Pull it out and cook the land! Okay, Mark. Lund. Stålsøm! Vi manglede vidt lidt 2. Ja, jeg manglede ikke særlig langt, så var jeg henne med flyet. Jamen Stålmunden, han sidder og fucking kører motorcykel. Det er Du er fucking udulig. Udulig, Kålund. Kør med mig, Loki. Loki Lav nøgle. spil det her. Hvad står der? Members will earn cash on failing their first attempt at a heist. Setup of Nalle as compensation for ammo expenses. Det er mere... Der var sgu Der er en. en gamle sol. Flyt dig din so. Bro, Papa Tires på Lolund. Der flyver sgu lortet på hovedet hele vejen. Det gør jeg ikke! Skål, bund. Han er fuming. Det er kraftedeme Mark Skålsvin røvlort skyld. Hvordan er det hans skyld? Bro, I wasted snipes. Så flyt dig da, Dread Gang! Ja, jeg er væk. Så flyt dig da, du. Jeg er ved at dø her. Nej, kun. Det er du ikke, stålrøv. Jeg kører lige Hey! ned ud og spiser snacks. Hvem har et fucking problem i hjernen? Your mother, probably. You have same mother, so... Okay. Gælder med dinker. Ja, det er dødsstraf på bundemassen, det der. Det er crazy. Hvad? Crazy at kalde dødsstraf for, at du kører ind i mig. Ej, jeg kan jo ikke dreje det. Det er jo det, jeg siger, min motorcykel kan ikke dreje det. Nå, men det er i sandet, så kan den ikke fucking dreje. Det kan min bil heller ikke. Lykke med fødselsdagen, Grimace. Jørgen Banjo Brugs. What the fuck? Det går fandme hårdt. Det gør det honestly. Jørgen Banje Grus. Jørgen Panjebrugs. Ej, det var ikke sjovt. Rufus. Lige den her airfield, by the way. Så. Hvad laver du? Pis! Hvad skete der overhovedet? Hoppede du ud af bilen, Han eller hvad? hoppede ud af bilen. Jeg misklikkede. Jeg ville trykke G, men jeg trykkede F. Skal vi kigge ham der? Frem med kødkniven. Ja. Forhuden, den skal af. Jeg var sgu ikke med at dræbe Jo. Ikke modsigt. var ikke i nærheden af dig, bro. Nej, ikke modsigt. God tur derhen, ikke? Fuck. Oh my god. Jeg går mok. Jeg kan høre, han sådan en flækker af griner ved siden af. Oh my fucking god. Vi mangler 4 setups. Ja, det er Grimace, den kalder. Ja, Grimace, den skal ramme Nej, i vi dag, skal i ikke hvert ramme fald. Grimace'en i dag. Vi rammer Grimace'en en anden Nej, det skal dag. vi. Det er 3 ved 1. Den bliver ramt i dag. Så må det bare være 3 mand, der tager Grimace. Ja. Nu har jeg ikke min fucking bil! Hop ind i min. Op i bilen, op i bilen. Hop ind i bilen. Det er masser af rysteren. Der er vi ved at dø alle sammen. Nej! Hop ud! Oh my fuck, jeg quitter. Det er et crazy syn at se. 3 der dør. Hvad har I gang i? Bilen brændt. Nej, der var en, Så der må I- sprang bilen ved siden af, jo. Det var dig, Mark, for helvede. Hvad snakker du om? Var det ikke dig, der blev ved med at fik bløgge? for meget bly. Det blev fik for meget bly. Var det ikke dig, der blev ved med at bløgge den, Nej, Mark? jeg skød dem, der var på broen. Nu skal I kraftedeme tage sammen. Ja, det Det er gør, jeg fandme tror, det også var ikke en planen. mening, det der. Var det dig, der plukkede den, Rufus? Nej, jeg skød ikke hele... Jeg tømte et magasin.
Det var så også et magasin for meget. Det var så også et magasin Næste gang- for meget, bros. Næste gang vi fejler, så vil jeg kraftedeme til et kviklån i Ibiza. Gå rundt, fordi det er lidt ass, og... Jeg stjæler den her bil, jeg stjæler den her bil. Ja. What the fuck? Oh my fucking god, man! Hvorfor smed du en granat? Jamen, jeg smed den efter dem. Jeg går Ja, amok. den landte på dine fødder. Jeg går Det amok. vidste jeg jo ikke. Bro King han kaster en granat. Mark Kålund. Jeg tror, Mark er færdig i branchen. Han er lost. Hvor Mark han er sat sig ud i bilen for at køre ud og hente en Grimace Shake. Jeg glæder mig til de næste 3 setups. Oh my. Jeg glæder mig til Master Criminal Challenge. Det bliver ikke med dem. Det bliver sgu ikke med det hold her. Ej, hold nu op. De kan jo godt. Men jeg er ikke død en eneste gang. Det er cap. Det er til gengæld rigtig cap. Det er til gengæld rigtig cap. Sådan der. Varmt. Round team did well. Ja, det er super. Ja, det er super, siger bro. Afstemmen gør det hele. Endnu en gang. Lav nøgle. Jeg var sgu på hold med paven, hvis han var sådan der. What the fuck? What the fuck? Hvad? Så får jeg ikke engang Andreas. Jeg er ready, jeg bare ikke det pisse der. Jeg har en Pride-maske på. Honestly. Pride-masken. Jeg tror, det er elektriker-tape. Den er bare... Det er optaget sikkert. Ja. Min motorcykel vender på hovedet, så Jeg er væk med det lort. Du bliver knippet af en bus lige nu, hvordan har du det? Det er crazy. Fuck, du bliver raped. Hvor skal rape treatment her? Din fede mor. samme mor. Vejer nok max 40 kilo, så... Nej, det er højst 35. Ram. Ram Fortnite streamer. Skyd mig i panden, please. Hvorfor ligner du faktisk Sigma, Elvis? Det er crazy. Det er så crazy. Jeg ved det, jeg har kaldt den, altså. Det er crazy, ja. Luk røven. Enig. det var lidt ikke meningen. Fuck, jeg var bange for, at du døde der, så jeg fandme til det. Ej, low-key. Long er det, du siger. Er du ikke alt for høj, bro? Er du ikke alt for høj til at være Jeg ved legit ikke engang, hvordan Grimace ser ud. Men, Lilla. Fucking, Thanos på bulken. Tror jeg. Og double ind! S, bare spam S. Hvis du Oh holder my god, jeg er golden. Jeg skal ikke flyve. Kan du hoppe ud? Kan du hoppe ud? Nej. Oh my god! Nej! Godt spillet. Godt fucking spillet. Fuck, hvor er du dårlig, Andreas. Hvad har jeg gjort? Du løb ind i propellen! Har jeg... nej, hvor spawner vi henne? Oh my god. Physics siger, vi skal til at mow hele prison Vi igen. havde den lige first try. Ja, jeg ved det. Jamen, du er da pivillendig, mand. Job. Er du okay? Liv sender job. Nej, jeg er ikke okay, når vi skal fucking starte hejsen forfra, mand. Fucking skåle rundt, altså. Du har ikke skåle rundt, der gjorde det. Jørgen Banjobros. Yep. Men du skal, det kan du jo ikke. Sorry. Elvis, for helvede, Sorry, Elvis. Har du en office? Jeg tænker muligvis, det er en... Hvad Nå, mener du med, hvad laver jeg? Du har en office, ja. Mark, jeg vil gerne lov at sige, at det var ikke min skyld. Det er fucking godt for ham, jo. Premier League, det er så meget bedre end Atletico. Kåldunst. Det er i hvert fald en kåldunst, du sidder i. Det er en ting, der er helt sikker. Hvad laver han? Så han er Han motor, sidder og eller? miver på prutteren. Sidder han på prutteren igen? Han har lige været ude skide. Ja, han sidder ude og skider og miver imens. Hallo, fuck din mor. Stamp. Luk røven. Tak. Bro dropper lige en polite tak bagefter, det var... Det var han. Fuck, hvor er det ugly. Ja. Det er crazy. Godt kørt, fucking spas. Slap dog af, mand. Har du stadig den bil, du fik fra tutorial? Ja. Du er sgu en stenovns varm, du er. Stenovns varm, du er. Og vi er ude i the Pacific Ocean, man. Nej, jeg tror sgu være i Silkeborg-søerne. Jeg tror, at det her, det er Marks mor efter en gang nummer 6. Det tror jeg ikke.
lige lade være med det der. Det er sgu ikke mig, det er bunde masse. Prøv lige hold op. Hop-tur. Ikke drop en C4, please. Hvis jeg nogensinde skulle have chance med en trekant, så var det med Maria og Medina, fordi Marie synes nok, Nej, Medina er mere du er lækker end mig. Lipa og Ditte Kutter. Det er fucking Jeg tror, godt. jeg jeg vil siger tage- Bro, du er Lipa, det er crazy. Er det Dead or Alive? Er det Dead or Alive? Man siger ikke Destroy the pursuing helicopters. Jeg tror, vi skal have en second gun. Bro! Ja, det var det. Jeg tror. Jeg så dig ikke. Jeg så dig vitterligt ikke. Jeg så Jeg dig går vitterligt offline. ikke. Nej, Jeg går offline. nej. Jo. Jeg så ham ikke. Jeg så Kan ham vi ikke. Kan vi ikke invitere Space Panda og Kick Anton. på det med? Nej. Hvorfor kan jeg ikke klippe det? Fuck, jeg går over. Restart! Jeg ved ikke. Det kunne da godt være, du kendte en eller anden bug, der gjorde sådan her. Nu sidder du bare og lader, som om du ved, hvad der Skal vi foregår. ikke... Nej, afstemmer ikke ligesom bunde massen. Okay. Det ser sejt ud, dog. Det går hårdt. For satan. Så der er sikkert stadigvæk warm-up. Warm-up er Nej, crazy. ikke det der. Du poppede en twerk fra mig. KBM, keyboard og mouse. Her er nu sammen. Altså. Kom nu i gang. Nu står bare i. Jeg kunne så ikke få lov at lave en frontflip eller noget. Det vil jeg så. Vi chopper Jeg har en på. mikrofisse. Ja. Jeg har en mikrofisse, det er crazy. Den er stram og lille. Hop-tur. Min den er wide open. Det er Grand Canyon. Crazy. Hak to... Ny bil. Ny whip. Anton! Mark! What the fuck? Hvad så? Jeg troede det var min. Low key. Ned med ham. On the beach. I'm at the beach. 0 punkt. at the beach. My name is... Er det ikke ham, der er monolen? Er det ikke ham, der er monolen? Stefan Jeg elsker Slowinski. Jeg elsker ham. Oh my fucking god. Hvorfor havde jeg set den komme? Hvorfor så jeg den komme, da Sofus han bare stod stille? Jeg vidste det ville ske. Jeg Det er vidste, da det ville ske. sjoveste, jeg nogensinde har set i mit liv. Fordi Rosito, han står bare stille. Jeg vidste, det ville ske. Så er det sgu forfra, gutters. Så er det sgu forfra. Ej, fucking god. Kæmpe plade. Propellen, gutters. Fucking hell. Propellen, Det var en gutters. aggressiv kørsel. Det er også crazy, du ikke flytter dig, Rufus. Jeg når ikke at Ej, det, reagere. jeg tager den What? der, det er min. Du så Det mig er flytte mig. Mark Kålskål, der skal sidde på passagersædet. Nej. Nu skal du passe på, når du hopper over den der bagside der. Angas Reyes. Han kan seriøst. Møllet Det er ned. simpelthen vanvittigt, det kan ske 2 gange. Møllet ned. Møllet Ja. ned. Han blev pøllet ned. Crazy, Han blev faktisk skyllet ned. Failer vi hoppet, herinde? eller hvad? Failer vi herinde? Hvorfor? Prøv lige at flytte den op Hvad så? på pointet, Anton. Leave the area, hvad er det jeg ser? Hvorfor hoppede I ud? Jamen, jeg Der troede, var vi en, der skulle hoppe, hoppede inden mand. mig. Jeg troede, vi skulle hoppe, mand. Hvad var det for en fucking klaphat af en idiot? Det var mig. Jeg ser bare en hoppe ud, så tænker jeg, hvad sker der? Jamen, fint. Jamen, jeg troede, vi skulle hoppe. Okay, vi var over punktet. Vi var over punktet. Go to floating loop. Go to Så floating han dropper endordet bare... Ja, det er den varme Hvad har side. han Sidst godt. Har han droppet endnu? Ja, Han kommer endnu mange gange i hans raps. flere Han lavede kiss. Jeg døde! Han lavede Jeg havde kiss. fuld liv! Jeg svæver, jeg havde fuld liv! Thomas Shelbig. Mafia. Og mama, jeg havde fuld liv. Ja. Thomas Shelbig Mafia. Ja. On your Jeg svæver, jeg havde fuld liv. Ja. På Rufus' Lad nu være mor. med dig, jeg lover, jeg havde fuld liv. Rufus' mor får hjertestop i nat. For Rufus' mor er crazy. Jamen, jeg står og det fucking depositer penge. Han jøde, altså det gyder, at man ikke kan ramme. Og det er bunde, der er pisse det spillet. Sigma, Thomas Shelbig, Sigma. Thomas Shelbig, Sigma, Mohammed. Mark, han kan ikke få monkeypox. Start, Anton.
Okay, nej, jeg kan ikke få monkeypox. Jo, I to, I kan godt få monkeypox. I transmitter det igennem hinandens peniser, når I river hinanden. Nå, når vi giver hoodie på, eller hvad? Ja. Hvor det hårdt. Det er crazy at få monkeypox med med hoodie. hoodie. Tobias, jeg spurgte, om han vidste, hvad en hoodie var, så var han sådan, nej. Så jeg prøv lige at give mig din forhud, så gjorde han det. Nej. Det synes jeg faktisk ikke var sjovt. Luk røven, fucking mongol muslim. Ja, det er fandme i orden. Ja. Det er meningen. Så er der. Det var meningen. Det var sgu meningen. Så du mig? Jeg tog 0 dem. Damn. Hård entrance. Ikke lige så hård som min, dog. Jeg mistede lige alt mit armor. Man har nok gået igennem siden. Man kan jo ikke komme ind herovre. Det er ikke troværdigt kilde. Du er lige det der, Mark. Ja. Min mad, min mad. Så gå ned og hente det, broski. Min mad. Der er ikke meget mad i sådan en portion, så vil jeg kraftedeme hellere have haft en Grimace Shake til den pris. Kom her, Anton. Grimace Shake goated. Fuck me. Grimace Shake, den smager af pis. Ja, den er så dårlig. Fuck, man, den er, altså,